Velkommen til byrådsmøde. Det første efter sommerferien. Velkommen til tilhørende og til seerne på TV Ishøj. Vi har til mødet fire afbud fra byrådsmedlemmer, og det er Pia Skovrup, Ole Bækman, Kalby Jøksød og Charlotte Jørgensen. Inden vi går i gang med sagerne, så er der spørgetid, og jeg skal spørge, om der er nogen, der vil stille spørgsmål. Det er efter de nye regler, skal man stå på en liste, og det går jeg så ud fra, at du er, og går herop og siger dit navn. Aulegam, tak. Mit navn er Kjell Hansen, jeg bor på Trangkild Strandvej. Jeg har et spørgsmål, som jeg tror, der optager mange Ishøj-borgere, nemlig omkring Ishøj Sø. Jeg var lige forbi i dag, hvor der står adgang forbudt byggeplads. Og hvis man går ind og kigger på forsynings hjemmeside, står der, at eller den er senest opdateret i september 20, med en tidsplan. Og mit spørgsmål er, om den tidsplan holder, og man har en fornemmelse af, hvornår man er færdig med, at det anlægsarbejde, man nu er i gang med. Og man eventuelt vil kommunikere det ud, eventuelt også med et skilt nede ved søen, fordi der er mange, der går forbi ved søen dernede. Du undrer sig over, at der ikke rigtig sker noget. Der står en masse entreprenørmaskiner, men der sker ikke rigtig noget. Tak. Jeg kan sige med det samme. Man kan ikke give dig en eksakt tid, hvornår det er færdigt, men man kan selvfølgelig undersøge tingene. Det er, hvad jeg ved, og der er ikke andre, der kan give dig en eksakt tid på, hvornår det er færdigt. Hvis du sender en mailadresse til Marie-Louise Madsen, altså direktøren, så kan du så få et svar. Så giver jeg ordet, og byrådsmedlemmerne kan jo et minut også deltage i debatten. Hvad er så Jeppe Rosenberg? Værsgo. Altså jeg går ud fra, jeg også lige må have lov til at sige et par ord. Som formand for forsyningen, så kan jeg jo oplyse, at vi regner med, at den færdige, vi er færdige dernede ved søen i løbet af efteråret, ikke? Altså jeg regner med senest 1. november. Det er rigtigt, det har ligget stille et stykke tid, ikke? Altså, men der er jo også nogle håndværkere, der skal på ferie en gang imellem, ikke? Men altså, det kører på nu her efter sommerferien, ikke? Så vi regner altså med, at det er klar i løbet af de første efterårsmåneder. Tak for det. Som sagt, hvis du sender din mail, så kan du blive underrettet undervejs, når vi ved mere præcist, hvornår. Det var dit spørgsmål. Er der andre spørgsmål? Det er ikke tilfældet. Tak for det. Så kan vi gå i gang med de to sager, som er på. Ja, der er også nogle efterretningssager. Og den første sag er byrådets sag nummer 215, organisering af byråds- og regionsrådsvalg den 16. november 2021. Afviklingen skal jo organiseres. Og til gennemførelse af det forestående valg, så skal der udpeges en række personer til varetagelse af forskellige poster og opgaver. Og ved byrådets konstituerende møde, det var 7. december 2017, så blev følgende valgbestyrelse udpeget for perioden 1. januar 18 til 31. december 21. Ole Bjørstorp A, som nu er Ishøj-listen, og Poul Jørgensen, O, Lennart Nielsen, og i mellemtiden er, skal jeg lige sige, Pia Skovrup trådt ind. Så det er jo hende i givefald, der skal fortsætte. Og så er der en Lise Madsen, som blev valgt som A, men er udtrådt af partierne. Og så er der Erkan fra A. Og så er der valgt stedfortrædere. Og jeg gør lige teksten færdig, så kan vi diskutere sagen. Og der står også det, at Pia er trådt ind i stedet for Lennart Nielsen. Og i henhold til lov om kommunale og regionale valg, paragraf 16, stykke 1, så kan der vælges en ny valgbestyrelse. Det skal dog senest ske den 17. august. Der er ikke så lang tid til. Udpegning af nye medlemmer til valgbestyrelsen sker ved forholdstalsvalg. Det gælder dog for udpegning til valgbestyrelsen af borgmesteren er født formand.
Det gælder endvidere for udpegning til valgbestyrelsen, at den gruppe, som har valgt et medlem til valgbestyrelsen, også udpeger stedfortræder. Der skal i denne her situation vælges en næstformand for valgbestyrelsen. Næstformanden vælges blandt medlemmerne af valgbestyrelsen henhold til paragraf 14 stk. 3 til lov om kommunale og regionale valg. Valget foreslås organiseret som beskrevet, der ligger et bilag. På baggrund af, at tre medlemmer har stiftet et nyt parti, Israelisten, og et medlem har valgt at stå uden for et parti, så kan der eventuelt vælges nye medlemmer til henholdsvis valgbestyrelse, valgstyre og valgformand. Der ligger to bilag her. Så er der valg til seniorråd, som afholdes samme dag organiseringen, hvor seniorrådsvalget varetages af Center for Voksne og Velfærd, og det fremgår og vil fremgå af separat sagsfremlæggelse. Covid-19 på nuværende tidspunkt forventes det, at valget i det store hele kan afvikles som normalt, hvis situationen ændres, og det vurderes, at der er behov for ændrede retningslinjer eller vejledninger, så vil KL informere om det, og byrådet vil blive orienteret om eventuelle tiltag hurtigst muligt. Der ligger et lovgrundlag. Økonomien. Vi har jo afsat 1 million kroner til afholdelse af byråds- og regionsrådsvalg. Og det indstilles af valget organiseres som beskrevet i bilag 2. Det, der ligger, er jo, valgbestyrelsen skal vi vælge. Jeg skal lige sige, hver parti skal jo lige udtale, hvad de mener om det. Da der er jo sket nogle ændringer, men jeg kan da sige fra Ishøj-listens vedkommende, vi har ikke noget ønske om at lave om på det, og heller ikke, altså dem, der sidder der, uanset hvordan og hvorledes, og heller ikke, når vi skal vælge formand fra de enkelte valgsteder. Vi har ikke noget ønske om at lave op på det. Og så er der selvfølgelig, når man vælger styre og tilforordne, der er regnet en ny fordeling ud. Der, hvor der skal findes nogen, kan jeg se, hvor der af forskellige grunde mangler nogen. Det er dem, der de tre hold, der går ud på plejehjemmene. Der skal findes nogle nye i hvert fald. Men ellers, hvis vi nu tager valgbestyrelsen først, så har vi ikke noget ønske om at lave om på det. Det er ikke noget specielt politisk stridsspørgsmål. Det her bør heller ikke være det, at man bare træder ind og fortsætter det arbejde. Det er den holdning. Vi hører Kasper Bjerring. Jamen, i den socialdemokratiske gruppe har vi den samme opfattelse. Altså, valgbestyrelsen er jo sådan set valgt med en funktionsperiode frem til den 31. december, og det er der jo ikke som sådan det store behov for. Jeg forstår det sådan, at der skal udpeges en næstformand på mødet her, blandt de fem, der sidder som medlemmer af valgbestyrelsen. Det har vi jo ikke tidligere gjort, så jeg er lidt i tvivl om proceduren for det, men vi vil da gerne foreslå Erkan Yapici, hvis der skal nogle forslag på banen. Og vi kan også bakke op om, at valgstyreformændene kører videre med de navne, men det, vi kender. Det tror jeg ikke, det gerne ind til problemer. Altså, næstformand vælges jo bare ved simpel flertal. Ja, det er det, jeg var lidt i tvivl om, altså hvordan det skulle ske. Men hvis der skal komme nogle indstillinger, så er der jo nogen, der skal sige nogle navne. Nu har jeg sagt et. Ja. Så kan andre jo komme med andre navne, hvis de har andre forslag. Tak. Skød vi de der hold, der tager, når borgeren skal stemme i eget hjem til senere, eller vil du også? Jo, men kom bare frem med det, for vi skal jo have besat de tre hold, der går altså, ud. Altså, fra Socialdemokratiets side har vi tre forslag. Lone Algren Nielsen, Arne Poul Nielsen og Birgit Nielsen. Så må vi høre, hvem der ellers måtte komme af til forslag. De tre, men vi har i hvert fald tidligere udpeget en til hver af holdene. Jamen, det er fint nok. Synes jo, det er vigtigt, det er nogen, der ikke er opstillet ved valget. I alt skal der vælge 6 personer. Men, og de skal ikke være fra samme parti på samme hold. Nej, det må de ikke. Det må de sandelig ikke være. Yes. Tak for det. Og så har vi Poul Jørgensen. Ja, tak. Jamen, vi fra Dansk Folkeparti, vi synes, at vi skal bevare status quo, uanset at det er politiske dønninger, der har været her på det sidste i byrådet og i partiforeninger rundt om. Så synes vi, at det har ikke noget med politik at gøre det her. Det er simpelthen for at imødekomme, kan man godt sige, demokratiet på den bredeste mulige måde, som vi blev enige om ved konstitueringen dengang. Så det holder vi fast i. Ja, tak. Mange tak. Så er det Jonas Stark. Ja, tak.
og Ole, vores borgmester, har jo sagt det meste af det for Ishøj-listen. Jeg vil bare sige, at vi har en til hold, et af de der hold, der skal ud. Der har vi en Ina Sval, som gerne vil, hvis der... Altså, nogle gange kan det være svært at få besat de poster der, men ellers har vi et bud i hvert fald. Ja, der er et forslag der, men der mangler stadigvæk to. Ja, vi går videre. Lennart Nielsen. I et øjeblik. Ja, men den kommer nu. Jamen, ja tak. Vi har heller ikke nogen intentioner om, der skal ændres noget. Jeg kan så meddele, at vi er måske et af de partier, der er lidt hårdt ramt af dem, der har haft vores medlemmer ude på plejehjemmene. Og da jeg ikke selv stiller op til kommunalvalg, så kunne jeg godt tænke mig at tage den ene af de pladser i hvert fald. Ja. Så. Lennart Nielsen er bragt i forslag ja. Også. Og ellers så tror jeg ikke, at vi fra, nu kan jeg se Enhedslisten selv siger. Nu siger du mig ikke imod, hva'? Så. Han taler for sig selv om et øjeblik. Jo, men jeg tog det sådan lige, og taler også på SF's vegne, og taler også på Oles okay. vegne, men han må okay. gerne sige det. Ja, jeg tror, han selv vil sige det. Men tak for det, Lennart. Du bragte i forslag til en af dem, og der John har bragt en. Tre har bragt i forslag af Kasper Bjerring, og man har stadigvæk en. Ole Vedel Brandt. Ja, tak. Enhedslisten har heller ikke nogen interesse i, at valgbestyrelsen skal ændres. Det er, som det sagt flere gange, ikke nogen politisk sag, og det vil sige, at der er ingen grund til at lave nogen slagsmål ud af noget, som ikke behøver at være et slagsmål. Til gengæld så har vi ikke rigtig nogen forslag til nogen, der kan gå med ud, fordi langt de fleste af vores aktive medlemmer kommer til at stå på vores kandidatliste. Tak. Ja, ja, ja. Der mangler stadigvæk en, kan jeg se. Men okay. Sammy Dennis. Ja, tak. Jamen, i SF har vi heller ikke nogen indvendinger imod den valgbestyrelse, der er valgt og udpeget for perioden. Så det ønsker vi at fortsætte med. Tak. Og jeg skal selvfølgelig spørge, har du ønske om at sidde i dem, der går ud på plejehjem? Nej, vi har ikke nogen personer, nej. Det har I ikke. Nej, nej, fint. Så er det Merete Amdisen. Værsgo. Ja, jeg vil gerne bringe lidt en anden sag op her i forbindelse med, at vi taler om det kommende valg. Og det er fordi, jeg har fået henvendelse fra nogle borgere, der bor i Kirkehaven. Og Kirkehaven hører i valgdistrikt under Strandgårdsskolen, men de bor lige ved siden af Centersalen. Og flere af dem, der bor i Kirkehaven, er dårligt gående, og de kunne godt tænke sig at være en del af det valgdistrikt, der hedder Centersalen. Og jeg er blevet gjort opmærksom på, at det er en byrådsbeslutning, hvordan vi lægger vores valgdistrikter. Derfor vil jeg gerne bringe det i forslag her til byrådet i dag, at vi lader vores seniorboliger på, eller i Kirkehaven indgå i det valgdistrikt, der hedder Centersalen. Og jeg ved ikke, om hvis jeg kan få det skrevet på i dag, at vi så kan træffe beslutningen i dag, eller om vi skal afvente at tage beslutningen på en særskilt sag. Det må borgmesteren afgøre. Men jeg vil i hvert fald gerne bede byrådet behandle sagen. Jo, men altså, hvis byrådet er enige om det, så kan det godt gøres i dag. Der er ikke noget formelt til. Jeg har ikke nogen problemer med det. Og så spørger vi lige Annelise Madsen, selvfølgelig. Som den mindste gruppe på en, og som en af dem, der så ej, har en plads en, i... Der er en til, der er på en. Ja, du er ikke? Også en. Ja, men jeg har så en plads i denne her valgbestyrelse. Det er jo meget glad for, at få lov til at fortsætte at have, så ser det ud til. Ellers havde det været lidt svært at tilkæmpe sig sådan en plads lige nu. Jeg synes, det er et sjovt arbejde at være med i hvert fald. Så tak for det. Og jeg har ikke nogen at bringe i forslag ellers. Så det var alt for mig. Tak. Jeg synes, det er en rigtig, rigtig god idé at få Kirkehaven til at kunne stemme i Centersalen. Ja. Jamen, der er heller ingen indvendinger. Så. Lennart, værsgo. Ja tak, men hvis Venstre kan bibeholde de to pladser, vi havde før, så kan jeg godt finde et navn. I kan bare ikke få navnet nu, men jeg kan godt finde en til den liste. John, hvad siger du? Jamen jeg vil bare sige, at vi kunne også godt skaffe en mere, hvis det var det, ikke? Men hvis der er Venstre har, så er det jo så fint nok, kan man sige, at I tidligere har haft to rigtig skaffe en. For ellers så tænker jeg også, at Hans Jellingholt vil sikkert også rigtig gerne. Så det tror ikke, det bliver noget problem. Vi kan jo have ham som reserve, hvis det er det, ikke? Jo. Og det med Kirkehaven kunne være rigtig fornuftigt, fordi der ikke er særlig langt op til Centersalen for de mennesker, der bor der. Så det har heller ikke noget udfordring i. Godt. Ole Vedel.
Ja tak, det er også til sagen om Kirkehaven, at jeg synes også, det er helt oplagt, at de skal tilknyttes centersalen. Jamen det har vi jo så vedtaget, der er jo ingen, der protesterer. Det er da fint nok. Og så skal jeg lige se, hvad mangler vi i øjeblikket? Skal lige forholde jer til næstformand. Der er forslag, og der er også Erkan er foreslået som næstformand. Der har ikke været andre forslag. Hvad er det i orden? Jeg har ikke nogen problemer med det. Så er han næstformand. Det har vi aldrig haft før, det er ringer. Det er jo lige meget. Og så? Så skal vi have de seks navne der, men hvis I mailer dem til mig. I seks navne på det her. Ja, tre derovre fra, en herfra, ja. Og venstre. Så og en reserve, ja. Så har vi, dem kan I bare maile ind, hvis det ikke er nu. Ja. Så skriver vi dem op. Det er gået to gange på plejehjemsbesøg, eller hjemmebesøg. Det kan også være hjemmebesøg. Så tror jeg, vi har det. Og det er godt, det kan ske i mindelighed. Men det er godt. Jamen, så er det ved at tage. Det bør vi ikke gøre mere ved. Vi skriver navnene ned ind i selve sagen, ikke? Jeg skriver det ind i bilaget. I bilaget. Det skal stå i bilaget, selvfølgelig. Ja, ja. Det skal stå i bilaget, ja. Det er helt klart. Det er godt. Godt. Tak. Så kommer vi til økonomi- og planudvalget. Det er sag nummer 216, opløsning af det kommunale fællesskab af Hovedstadsregionens og Midt Nords Naturgasselskab IS, tidligere HMN Naturgas IS. Og vi står over for at kunne lukke det endeligt. Det er jo blevet statsligt, efter det er frasolgt, som har været en spændende, men svær proces. Så er det gået over til et statsligt naturgasselskab, og der er i hvert fald naturgas der en 10-15 år endnu. Men vi har det på den måde, at der har været en længere procedure for at få det til at gå op. Det har taget faktisk temmelig lang tid. At bestyrelsen og repræsentantskabet for Hovedstadsregionens og Midt Nord Naturgasselskab, tidligere HMN Naturgas, kalder det selskabet her, har besluttet at indstille til ejerkommunerne, at selskabet opløses med henblik på udlejning af den resterende kapital til ejerkommunerne snarest muligt. Og baggrunden er jo, at der siden 2016, hvor den daværende regering fremkom med en ny forsyningsstrategi, der blandt andet indebar, at de regionale gasdistributionsnet skulle samles, konsolideres, som det hedder i sproget, i et statsligt selskab, og det er det, der hedder Evida i dag, arbejde mod at afhænde og afvikle sine aktiviteter, der så arbejde på. I 2017 solgte selskabet sit kommercielle handelsselskab til et konsortium bestående af Ceres, NVE og Eni af det, som I jo nu kender under navnet Nordlys. Det er blandt andet Stofa, hvis man tager tv- og internetsituationen, det er jo samme selskab. Men nu hedder det Nordlys. I 2018 frasolgte selskabet sit gasdistributionsnet til staten, Energinet, med virkning fra den 1. april 2019, og i 2019 frasolgte selskabet sine gastankstationer til Nature Energy. Siden da har selskabet arbejdet med at afvikle de resterende aktiviteter. Afviklingen forventes nu at kunne afsluttes i løbet af 2021. Og i lyset af det forestående kommunalvalg, så vurderes det hensigtsmæssigt at få nedlagt den nuværende organisation med udgang af 2021, så det undgås, at der sker efter kommunalvalget skal udpeges et nyt repræsentantskab og en ny bestyrelse, som kun skal fungere i meget kort periode med meget begrænset aktivitet. Og det er alle, også de organer, der har vedtaget det, fuldstændig enige om, at så skal man ikke involvere 57 forskellige kommuner i det. Men det, der er sket, er jo så har man udløjet aktiviteter. I 2018 udløjede selskabet 1 milliard kroner til ejerkommunerne. Og i 2019 udløj selskabet 1,4 milliarder til ejerkommunerne. Og i 2021 var der 0,5 milliarder til ejerkommunerne, så det har selvfølgelig været et stort selskab i milliardklassen. Og en eventuel resterende kapital udløjes til ejerkommunerne snarest muligt efter oplysning. Det er nok en mindre del, men der vil stadigvæk være en lille del til forsyningen eller
at udløje. Ishøj får ikke en stor del af det, for vi har jo ikke så meget naturgas i Ishøj. Det meste er jo fjernvarme. Der vil ikke være aktiviteter, der går tilbage til kommunerne i forbindelse med opløsningen. Den videre proces er jo faktisk at gå videre med det her og få det vedtaget af de enkelte kommuner, således at man kan afvikle det senest 31. december 2021. Så bliver der selvfølgelig en lille rest af nogle mindre opgaver tilbage. Det kan nok ikke undgås, når det er sådan en milliardforetagende. Og det kan så overlades, det skal selvfølgelig vedtages formelt, til en administrator eller likvidator, advokat typisk, der kan afslutte afviklingen og få udarbejdet en slutopgørelse af kapitalen med henblik på udlodning til ejerkommunerne. Og den skal jo så også udlodes i forbindelse med vedtægternes paragraf 16 stykke 2, efter den hæftelse, der er. Og man kan jo så sige, at så er det, der er skrevet nogle flere ting ind, det skal jeg nok lade være med at læse op, men det vigtigste er at få alle de her ting på plads, således at man får frasolgt de dele, der har været i selskabet. Det ser ud til at lykkes ganske godt. Vi overtog det jo her i Ishøj, efter jeg var formand for det i mange år. Så vi så skulle have det nedlagt, så valgte kommunerne, så skulle administrationen ligge i Ishøj, da Ishøj havde specielt forstand på det. Så vores kommunaldirektør er jo også, det hedder vist ikke direktør, det hedder forretningsfører i sådan nogle selskaber. Og det hører så op også per 31. i 12. Men det er det, vi så kan sige i dag, at nu er den proces ved at være til ende, og heldigvis på en god måde. Og således, at økonomi- og planudvalget har indstillet, at kommunen godkender en opløsning af det kommunale fællesskab, Hovedstadsregionens og MidtNords Naturgasselskab IS, på de anførte vilkår. Og det er det, alle kommuner, alle 57 kommuner, skal have det her godkendt. Jeg har ikke hørt om nogen, der går imod. Og i og for sig er det også en meget, meget streng procedure, fordi alle kommuner skal være tilhængere af det, ellers kan det ikke lade sig gøre. Så skal det køre videre. Og det giver jo ikke rigtig nogen mening, når der ikke er nogen egentlige aktiviteter i det mere, når vi kommer ind i 2022. Så det er det, der lægges op til, og som byrådet forhåbentlig vil sige god for. Ingen bemærkninger, så kan vi sige, at vi har vedtaget det i Ishøj Kommune. Der er nogle kommuner, der allerede har vedtaget det, men der er lang vej nu, inden vi kommer helt omkring og afslutter det kapitel. Dem, der har naturgas, skal jeg lige sige, i Ishøj fortsætter jo formentlig i mange år endnu. De kan også skifte til noget helt andet, hvis de har lyst til det. Men de har mulighed for at fortsætte. Det er det, der ligger i det. Også når man laver nye, så skal der laves nye varmeplanstrategier osv. Men det går gnidningsfrit og heldigvis godt de gange eller de steder, hvor det skal laves om. Og tak til alle dem, der har haft med det at gøre. Det er gået fantrinligt. Poul Jørgensen. Ja, tak. Ja, med nedlæggelsen af det her, der kan man så sige, at der er nogle politikere, der kommer til at miste noget vederlag, og det er i sig selv godt, fordi det indebærer jo, kan man godt sige, samtidig, at man får det over det mere statslige regi. Det er jo sådan med det her naturgas, det er under udfasning mange steder, hvor det er, at man går over til en anden form for opvarmning og i det hele taget på varmt vand frem til bolig og industri. Så det er en rationaliseringsgevinst, kan man godt sige, vedrørende distribution af vores muligheder for at få samfundet til at køre på det område. Så vi synes fra vores side, at det er ganske udmærket, at man får lavet en decentralisering, som sagt, af det her. Og så man får afviklet de overflødige, kan man godt sige, instanser, der også findes på alle andre områder. Og det er jo lovet, at, kan man sige, enhver tid siddende regering har som opgave at så få nogle rationaliseringstiltag frem, som kan tjene borgerne. Ja, tak. Mange tak. Der er ikke flere bemærkninger. Jo, det er der. Annelise, værsgo, Annelise. Det var lidt en vildfarelse, så tror jeg. Det er jo sådan, at HNG, det gamle HNG,
og derefter blev det så kaldt HMN, da der var en stor jysk del, der kom med. De har jo sådan set haft forbrugerne som dem, der betalte for, at vi fik lavet det her kæmpe store net. Og så var vi så presset så hårdt på maven som gasselskab, forbrugernes gasselskab, som ikke skulle have et egentligt overskud, men bare skulle sørge for den billigst mulige varme til borgerne, at staten de ville rigtig gerne overtage. Det er i hvert fald den opfattelse, jeg har haft af det. Og det er ikke altid lykken, at der skal flere ind over, fordi lige så snart ting, de skal kunne betale sig på bundlinjen i en sådan grad, at der er nogen, der kan tjene godt på det, så bliver det også dyrere for os forbrugere og os gaskunder. Men nu må vi se, hvordan det går. Det er i hvert fald sådan her, det er gået. Og nu får vi de sidste penge hjem, som vi havde i selskabet. Ja, resten er historie. Og jeg tror, at gassens historie kommer til at vare et godt stykke endnu. Et godt stykke tid endnu. Vi er mange, der har stor glæde af det, og der er også muligheder for, at man kan komme mere grøn gas ind i den naturgas, som vi har i ledningerne i øjeblikket. Det er ikke alle steder, at det vil være klogt at grave hele molevitten op og lægge fjernvarme eller andre ting, eller begynde at have støjende varmepumper lige op ad hinanden, hvis man for eksempel bor i rækkehus. Der er mange ting, vi skal have med i overvejelserne i planlægning af ny varmeplan, også for Ishøj Kommune. Så det er nogle store spørgsmål, vi skal i gang med at drøfte, og forhåbentlig have borgerne med på hele vejen. Tak. Tak skal du have. Det er rigtigt, som du siger, at det kører jo videre nu i statslig regi, altså hovedkvarteret ligger så i Viborg. Og det, der skal satses i det her store net, som Danmark er en del af, det er jo de grønne gasarter, han har sagt, hvis man kan jo godt sige det sådan. Altså det er det, der skal fremelskes i de investeringer, de grønne investeringer. Der kan man også kunne bruge det store naturgasnet, som findes i dag i hele Danmark. Og vi går over til nogle andre områder i Danmark. Meget vindkraft, vindenergi, men selvfølgelig vil der også være en del, hvis det er de grønne naturgas, som man vil nok ikke kalde det naturgas, men det grønne gasarter, som man vil satse på. Og det er det, man er ved at omstille hele industrien til i øjeblikket. Det er jo et kæmpe milliardprojekt, som det foregår i dagens Danmark. Men det giver nogle andre muligheder for nogle nye investeringer, som vi måske ikke rigtig har kendt endnu, men som der ligger en stor del af rørene også i Ishøj, så det er forbundet til nettet. Men så kan vi jo være glade for, det siger jeg altid, når jeg siger noget om det her, at så kommer vi ikke omkring denne her Nord Stream 2 og skal købe gassen i Rusland. Ja tak, der er ikke flere bemærkninger, men må tage det som udtryk for, at vi kan godkende sagen endeligt, og dermed har I så jo vedtaget og kan give det videre til selskabet, at vi har vedtaget hele denne her procedure. Det samler så sammen i staten på et tidspunkt. Men det er jo så hermed sket. Tak for det. Så har vi to åbne efterretningssager. Og den ene hedder 218. Jeg skal ikke sige noget om dem. Det kan være, der er spørgsmål. Det er jo fordi brohuset skal have en byggepladsvej. Og så den sidste sag drejer sig om, at der er nogle byrådsmedlemmer, der kan, hvis de ønsker det, bede kommunen om at indstille dem til et ridderkors hos dronningen. Og det er der jo nogen, der ønsker, og det, hvornår kan man så indstille byrådsmedlemmer til det? Jo, så skal man have siddet fulde 4 byrådsperioder i træk i byrådet. Men det er der så faktisk 4 personer, der er i øjeblikket i den situation. Er der bemærkninger til nogle af de sager? Ikke tilfælde, så tager vi dem bare til efterretning, og så er vi færdige til 2,5 timer. Det er ikke alle byrådsmøder, der var en halv time, men det gjorde det så denne gang, og vi kan arbejde videre med det. Så jeg vil sige tak til tilhørerne.
Tak til seerne, og tak til byrådsmedlemmerne i dag. Tak for i aften.